Endnu en stor dag, endnu en stor content-dag på kanalen, hvor contenten bare er gigantisk. Jeg har lige spildt thai-boks på min bukser, det er fandme genialt. Men nu skal vi spise resten her på, på den her video. I den her video, jeg kan ikke snakke, det er også, kan også være svært, ikke? Se, en lille thai-boks i kæften. Og vi fortsætter stilen jo. Først så var det McDonald's, beef gedemis, og så var det... Pizza. Og nu fortsætter vi slankestilen med thai-boks. Det er, hvad det er. Og hvad der skete siden sidst, det var jo i går jo. Der er ikke sket så meget siden sidst. I dag er der United mod City, City mod United. Og ja, det bliver vel en... Ja, du skal godt, jeg skal trykke på den snart her. Det bliver vel en... Hvad skal vi sige? 4-0 til City. 3-4-0 til City. Ingen Ronaldo skulle være med. Ingen Varane. Martial, han er jo i Sevilla. Og så Cavani skulle også være skadet. Og så er der heller ikke nogen Greenwood, fordi han han tabte sutten. Så på de offensive pladser, der er der ikke nogen Ronaldo, Cavani, Greenwood er færdig, og Martial er i Sevilla. Det er fire offensive misser. Så skal han vel stille med Rashford, Elanga og Sancho foran. Det bliver noget mærkeligt noget, må man sige. Men de er så dårlige alligevel, United. Så ja, 3-4-0 til City. Det er ikke urealistisk. Det eneste måde, de kan lykkes på, det er ligesom, da Tottenham vandt over City for nylig, hvor de scorer på tre kontrar, ikke? Så nu må vi se. Jeg abonnerer jo som sagt ikke på Viaplay for tiden, fordi at depressionen er lige blevet for stor, ikke? Det ved jeg. Nå, det ser dårligt igen, ikke? Så det har vi stadig ikke. Jeg har ikke nogen planer om at købe det lige nu, må man sige. Men nu må vi se, om det kommer tilbage, ikke? Jamen, det er ikke så vigtigt. Vi skal have... Der er vigtige ting... Der er ting... Jeg kan ikke snakke. Der er vigtige ting i verden. PT, en lille krig i nissen, for eksempel, som de lige skal have styr på. Det er det vigtige i fodbold. Så ja, det her vi er, det er United mod City i dag. Alt er lort. Nej, det må man sige. Alt er lort. Så ja, så er det ude, baba. Alt er lort, intet er godt. Okay, vi har en thai-pakke, så vi har mulighed for at købe 1000 booster, hvis vi har brug for det. Nej. Men nu må vi lige se på det, ikke? Det skal nok gå, forhåbentlig. Fordi hvis man har en lille thai-boks, så bliver det en god dag, jo, ikke? Hjemme i spilen lige nu. Prøv at skrive 1, hvis du går hjemme i spilen. Hjemme i spilen kommer lige nu, og skal man gå ned og købe hjemmeis, så skal jeg slå videoen nu. Altså hjemmeis, det er helt sygt dyrt. Det er helt sygt dyrt. Altså, det er helt vanvittigt. Kan huske, det var barn, der købte meget hjemmeis, faktisk. Måske derfor, jeg blev så fed. Men det var meget giga lige at gå ned og så lige købe, du ved, ikke? Købe altså de der isbåde. De isbåde var gigant, ikke? Og så de der standard små ispinde, du ved. Med sådan chokolade, hvor man kan købe 20 og køre den i kæften, ikke? Og så også nogle nougastænger og jordbærstænger har vi også købt. Og så standard familiepakken. Købt rigtig mange gange også, ikke? Shit, man. Hjemmeis, altså. Ja, det er godt minde. Men! Nu skal jeg fortælle noget om fedme her. Bare er han også forholdsvis fed. Hvad bliver man allermest fed af? Er det McDonald's? Er det chips? Er det vingummier? Et Farmers Booster, et Cola, et Sodavand,
Det er det ikke. Der, hvor klappen går mest ned, det er med is. Hvis jeg har 6 magnum is ude i fryseren, så spiser jeg alle 6 på en dag. Du går bare ud og tager dem, du connecter bare. Det er fuldstændig psykotisk. Is, det er så farligt. Ja. Kan jeg huske dengang, vi købte Ben & Jerry, hvor vi havde, hvor jeg havde, vi, mig og min mave, vi havde, jeg tror, jeg købte 7 eller sådan noget der. Så de spiste en hver dag, ikke? Shit, man. Is, det er farligt. Så ja, det skal man ikke have. Nå. Vi er snart færdige med den tegbox her. Endnu en stor content-video på kanalen. Der var en i kommentaren spurgt, hvor mange dage vi kan holde uden stream. Stream aldrig igen, baby. Men vi laver nogle små hyggevideoer, hvis vi har lyst. I dag kommer jeg til at bruge max 7 minutter på at lave videoer. Hvis jeg laver kun denne video i dag, så laver jeg ikke flere. Der kommer en video op lidt senere, faktisk. Men det er en, jeg har lavet for 3 måneder siden, 4 måneder, kan jeg huske det. Så ja, det er sådan det er, baby. Vi har lavet en video, fordi det havde vi lyst til. Vi siger tak til Thai-boksen. Og ind kommer noget hjemmeis, som vi ikke skal have. United får den brutalt i dag mod City. Det bliver forfærdeligt. Hey!